For dig, der er forældre til et ungt menneske i 8. klasse på en af skolerne i Vejen Kommune, har vi i Vejledning Vejen lavet denne forældreinformation. Vores formål med denne lille video er, at I som forældre skal blive klædt på til at være nysgerrige sammen med jeres børn, have kendskab til, hvor I finder ud af mere viden og kan søge vejledning, og at de får noget kendskab til nogle optagelseskrav på de forskellige ungdomsuddannelser. Det er vigtigt, at vi ser de næste 2 år i 8. og 9. klasse som en tid, hvor vi er nysgerrige sammen og ikke træffer valg. Valget kommer efter 9. og 10. klasse, hvor de unge mennesker skal vælge, hvilken ungdomsuddannelse de vil fortsætte deres skole- og uddannelsesforløb på. Der vil i løbet af 8. klasse være forskellige vejledningsaktiviteter. Der vil f.eks. være kollektiv vejledning, hvor vi kommer ind i klasserne og måske taler om styrker, gennemgår uddannelsessystemet osv. Der vil også være gruppevejledning, oftest efter introkurser, hvor vi får talt med de unge om deres oplevelser ude på introkurserne, og vi måske kommer omkring, hvad de laver i deres fritid, og hvad de gør samt tanker om fritiden. Altså vi er nysgerrige sammen. Der er også mulighed for individuel vejledning for de af jeres unge, der har lyst og brug for det. Det kan være jer forældre, der synes, at det vil være hensigtsmæssigt, og måske også har lyst til at deltage. Det kan også være os, skole eller jeg som vejleder, der tænker, at der er noget, vi skal være opmærksom på her sammen. I løbet af 8. klasse er der også mulighed for erhvervspraktik. Der er nogle skoler, der har afsat nogle bestemte uger, hvor det er en mulighed. Så der skal I lige tale med jeres skole om, hvad der ligger af aftaler herom. Formålet med erhvervspraktik kan være mange forskellige ting. Et kunne være at prøve at være i erhvervspraktik et sted, hvor man gerne vil afklares omkring, om det her har ens interesse. Men det kan også være, at man prøver et sted, hvor man har en lyst til at se, om det kunne give et fritidsjob. Sidst men ikke mindst, så vil vi bare sige, at det vigtigste ved erhvervspraktikken er lige så meget, at de unge mennesker kommer ud et sted, hvor de prøver at være en del af et arbejdsfællesskab og det at have opgaver. Vi oplever i hvert fald, at rigtig mange af vores unge mennesker kommer tilbage og vokser med opgaven og har haft nogle helt fantastiske oplevelser ude i erhvervspraktikken. I 8. klasse skal alle på introkurser, og der er deadline for at vælge, hvilke 2 ungdomsuddannelser man skal besøge den 3. december. Det kan være svært at træffe sådan et valg, og derfor har vi den 14. november en uddannelsesmesse, som i år bliver holdt på Vejen Gymnasie. Der vil komme alle de ungdomsuddannelser og flere til, som de unge mennesker kan vælge imellem, når de skal vælge introkurser. Og vi vil stærkt opfordre til, at I her deltager sammen med jeres børn, for at være nysgerrige sammen med dem om, hvor det giver mening for dem at vælge og se og prøve noget af. Den 28. november holder vi en opsamlende webinar omkring ungdomsuddannelser, inden de skal vælge introkurserne. Her gennemgår vi uddannelsessystemet og også hvordan og hvorledes det rent praktisk foregår i forhold til at vælge introkurser. Så vi håber, at I allerede nu vil sætte kryds i kalenderen på de 2 datoer, for de er vigtige. For rigtig mange af de unge mennesker, og for nogle af jer, kan de her bogstaver, som repræsenterer forskellige ungdomsuddannelser, være noget af en jungle at finde rundt i. Og netop derfor er det, at vi skal bruge de næste 2 år på at være nysgerrige og undersøgende sammen, sådan at vi ikke bare har nogle bogstaver at forholde os til, men rent faktisk også ved noget om, hvad de hver især indeholder, så vi er bedre klædt på til at træffe et valg efter 9. eller 10. klasse. Det her det er de gængse ungdomsuddannelser, hvor vi har de 3-årige gymnasie, HTX, som er højere teknisk,
HHX, som er højere handelseksamen, og STX, som er almen studentereksamen. Altså de 3 treårige gymnasier. Så har vi HF'en, som er den højere forberedelseseksamen, som er 2 år. Den er primært rettet imod dem, der gerne vil have en professionsbachelor eller akademiuddannelse. Så har vi erhvervsuddannelserne, hvor vi jo har omkring 106 erhvervsuddannelser. De er delt ind i 4 hovedområder. Nu, mange af de erhvervsuddannelser har man også mulighed for at tage som det, der hedder en EUX. Altså hvor du både tager erhvervsuddannelsen og samtidig kobler gymnasiefag på. De øvrige uddannelser, der står ude til højre, nemlig STU og FGU, er nogle individuelle uddannelser, som kræver noget visitation eller en målgruppevurdering igennem UU-vejlederen. Så her vil det være nogle forløb, hvor det er med tæt inddragelse imellem jer forældre, den unge og mig. Så det tager vi individuelt, hvis det skulle blive aktuelt. På dette slide har vi lagt 2 links ind til uddannelsesguiden, hvor de viser film omkring det at gå på en erhvervsuddannelse eller det at gå på en gymnasiel uddannelse. Det er ikke film, vi vil vise her, men det er nogle links, som vi vil opfordre jer til en gang imellem, eller en enkelt gang i hvert fald, lige at se sammen med jeres unge mennesker, så I får en forståelse af, hvordan er det her egentlig i dag at gå på de her uddannelser. Når jeres unge mennesker kan vælge introkurser, så er det de her ungdomsuddannelser, de kan vælge. Der vil være Vejen Business College, VBC, hvor der både er HHX, EUX og EUD, alle sammen inden for de merkantile eller erhvervsrettede fag. Så har vi Vejen Gymnasie og HF, hvor der er STX og HF. Det er de 2 ungdomsuddannelser, vi har i Vejen. Så har vi Rybners, som er teknisk skole i Esbjerg, hvor der er forskellige muligheder, som for eksempel mad og café, byggeri, transport og logistik. Der vil være SOSU Esbjerg, hvor man kan opleve social- og sundhedsassistent, social- og sundhedshjælper eller pædagogisk assistent uddannelsen. Så har vi 2 landbrugsskoler, nemlig Kærgård Landbrugsskole og Grindsted Landbrugsskole. Og det er altså de muligheder, jeres unge mennesker har, når de skal vælge introkurser. Når de unge mennesker skal ud og finde en praktikplads, så er der forskellige muligheder for at bruge sit netværk. Det kunne være, at de simpelthen havde lyst til selv at gå ned og spørge et sted, hvor der var noget, de synes var spændende. Det kunne være, at de skrev en ansøgning og sendte afsted eller gik ned med. Men det kunne også være, at de brugte jeres netværk. Det kan for eksempel være forældre, bedsteforældre, venner, fætre og kusiner. Måske har man en moster, der bor i Ringkøbing og arbejder inden for noget, man gerne vil prøve i praktik som. Og så er det jo en win-win, at man både kan være i praktik, men også få en uge med sin moster. Det kunne også være, at det var at tage den længere ud, at det var venners forældre, eller venners kollegaer, eller en træner, eller noget i den dur. Og selvfølgelig er man også altid velkommen til at tale med sin lærer eller sin UU-vejleder om, hvor man for eksempel kunne tage hen. Og ellers så er det det her med øvrige personer, at man for eksempel har mødt nogen eller nogle tilfældige bekendte af familien, eller som sagt, at man bare tager ned et sted, hvor man synes, her kunne være spændende at prøve. Men i hvert fald, så er der mange muligheder for at bruge ens netværk, hvis man synes, at det her med selv bare at gå ud, er lidt svært. Hvis man efter 9. klasse endnu ikke føler sig klar til at gå i gang med en ungdomsuddannelse, så er der faktisk også andre muligheder. Andre rigtig gode muligheder endda. Der er nogen, der vælger at gå i 10. klasse på V10,
som er vores 10. klasses tilbud her i Vejen Kommune. Og de har forskellige linjer. De 3 linjer, der står her, er for eksempel X10 for dig, der gerne vil på gymnasiet, EUD10 for dem, der gerne vil på en erhvervsuddannelse, men er i tvivl om hvilken, eller linje 10, hvor man mere går i en almen 10. klasse og prøver en lang række forskellige linjefag, som måske er praktiske, måske er det idræt, krea. Det er kun fantasien, der sætter sine begrænsninger der. Og så er der også den mulighed, at man tager en 10. klasse, hvor man følger de fagfaglige fag, men er i praktik 1 til 2 dage om ugen. Det er sådan, at i 10. klasse er det kun dansk, matematik og engelsk, der er obligatoriske fag. Og derudover så skal man have nogle valgfag, der gør, at man kommer op på det timetal, man skal have. 2 valgfag, man skal kunne vælge, er tysk og fysik-kemi. Det kan også være, at du vælger at tage på en efterskole, og der vil vi anbefale, at man kigger ind på efterskolerne.dk, hvor man kan søge forskellige efterskoler ud i forhold til, hvad man har af interesse og andre kriterier, der er vigtige. Det kan også være, at man skal på FGU Kolding Vejen, som er et forberedende grunduddannelse for nogen, der gerne vil arbejde mere praktisk, men stadigvæk har brug for måske at få nogle kompetencer i dansk og matematik for at kunne fortsætte videre på enten HF eller en erhvervsuddannelse. En efterskole er en bekostelig affære, så her er det i hvert fald vigtigt, at man finder lige præcis den, som interesserer og optager det unge menneske. Og vi nævnte tidligere den her hjemmeside, hvor man netop kan søge ud efter ens interesser. Her kan man også gå ind og kigge på, hvad vil det cirka koste at sende mit barn afsted på en efterskole. På ug.dk, uddannelsesguiden, kan man finde alle de uddannelser, der findes i Danmark. Det svarer lidt til, da jeg var ung, der havde vi en bog, der hed Hvad kan jeg blive? Og nu ligger den altså digitalt. Det er et sted, hvor I kan finde information og vejledning hele døgnet rundt. Der vil også være mulighed for det, der hedder e-vejledning, hvor der sidder nogle uddannelsesvejledere klar til at svare på de mere overordnede spørgsmål, I måtte have, hvis I for eksempel har brug for vejledning en aften eller en lørdag eller en søndag, hvor det ikke er muligt altid at få fat i os. Der kan man bruge e-vejledning. Vi har mulighed for at følge lige netop jeres børn helt ind til de bliver 25 år i Vejledning Vejen. Og det glæder vi os rigtig meget til at hjælpe sammen med jer, at de kommer godt på vej. I er altid velkommen til at tage fat i den UU-vejleder, der er tilknyttet jeres skole. Vi er mere end klar til at guide, vejlede og hjælpe jer med småt og stort. Så endelig ring eller skriv til os, hvis der er noget, vi kan gøre for jer. Rigtig god 8. årgangsår. Tak.